Solen, den skinner, og det er en fantastisk stille morgen her i oktober. Vi er virkelig kommet ind i efteråret nu. Det har været rigtig køligt her i morges. Så det går kun én vej nu her, og det er sådan set koldere og koldere og koldere. Men den her gang, der har jeg simpelthen valgt at tage en challenge op. Jeg befinder mig ude ved kysten, som sagt. Og jeg har tænkt mig at lave den her Google Maps Challenge. Det vil sige, at jeg sådan set, inden jeg kom herned, har siddet derhjemme og kigget Google Maps igennem. Og så ellers bare prøvet at finde et spot, jeg aldrig nogensinde har fisket før. Og så håbe på, at det kan holde nogle fisk, og så tage jer med på tur for at se, hvordan det hele går. Altså, det er en knald- eller faldvideo, fordi jeg aldrig fisker, jeg kender ikke bundforholdene. Det eneste, jeg ved, det er det, jeg har set på Google Maps. Så den her video, den vil opleve fyldt med pladsbeskrivelser. Hvorfor var det, at jeg lige præcis fandt det her spot, og hvorfor jeg så gerne vil ud og udforske det? Det er fordi, at der er nogle ting, man kan aflæse inde på Google Maps. Men den her gang, der vil simpelthen vise, at det altså godt kan lade sig gøre, forhåbentlig, at finde sine egne spots derude. Så pladsen herude, den ligger bag ved mig, så lad os da bare komme ud og kigge på fiskevandet. Det er jo så min første udfordring på den her nye plads, jeg har fundet på Maps, hvor jeg har aldrig været der før. Og det pladsen består af, det er faktisk sådan 2 små øer, som I kan se herude. Og der skal lige hurtigt siges noget om sådan at finde de her små øer rundt omkring, fordi vældig tit og ofte, så er der nogle fredninger med, hvad angår fugle ude ved de her øer. Og så er der nogle tidsrum, hvor man ikke må befinde sig på øerne i yngletiderne. Og det skal man altså lige være ops på, inden man bevæger sig ud på de her små øer rundt omkring. Der er typisk mange regler omkring det med fredninger og fugle derude. Men lige nu der befinder vi os uden for yngletid, og jeg kan sagtens bevæge mig ud på øerne. Så er vi på øen, simpelthen. Det er lige før jeg overvejer, at man ikke skulle tage de første bekast lige herude, mens strømmen den kører. Det fører ind til et stort lavvandet område herinde bagved. Et stort område med spredte blæretange og så videre, muslinger og sådan. Det kunne godt være, man kunne være heldig, at der var en stime, der befandt sig inde på det lave. Så det tænker umiddelbart, det kunne være en mulig start. Nu må vi lige se, hvad vi finder på. Og altså, det ser fantastisk ud herinde. Altså, der er så meget spændende fiskevand rundt om det her. Det er en plads, der bare har det hele. Altså, den har lavvandområder, den har rev, den har dybt vand tæt ved land med tangbuske helt inde ved. Altså, den rummer bare alle de bundforhold, som bør, at havørerne skulle synes, det er meget sjovt at være herude omkring. Men grunden til, at jeg lige sidder herude siden, det er fordi, jeg sådan set gerne lige vil vise jer, hvordan pladsen ser ud helt henne på spidsen af, hvor jeg tænker at starte umiddelbart. Det er altså et form for rev, der går ud. Ligner det på Google Maps. Jeg har som sagt ikke været der. Men på Google Maps kunne det godt ligne, at der går et lille rev ud på spidsen. Og rev, altså det plejer altid at fiske rigtig fint her i efteråret. Det er i hvert fald noget, en pladstype, jeg gerne besøger mange gange. Så det bliver spændende at komme ud og se, om fiskene de gemmer sig ude på revet. Ellers, det der er så fedt ved den her plads, det er altså også, at vi har de lave områder. Vi har et område, jeg vil tro, der er en halv meter til 1 meter vand. Og så er der masser af tangbusker og så videre derinde. Så hvis de ikke har lyst til at gå ud på det åbne og de dybe områder, så er det altså muligt for mig at søge om på en plads, som består af lavt vand. Så det er slet ikke nødvendigt for mig at skifte plads. Altså hvis ikke de vil være ude på det dybe, så hopper jeg ind på det lave. Og så ser vi, hvad der sker i hvert fald. Nu skal vi godt til at i gang. Det kribler i fingrene for at få lagt de første par kast. Så det bliver spændende det her. Ja, jeg er lige nødt til at krydse et lille lavt stykke. Jeg kunne godt have gået hele vejen udenom, men jeg er lige lidt for doven til at gøre det. Og jeg er på vej ud på den spids, som jeg snakkede om tidligere. Det er ude på spidsen, at det ligner, at der går sådan et lille rev ud, som jeg tænker at starte ved at se, om der skulle være nogle fisk omkring. Men jeg vil gerne lige hurtigt nævne lidt ekstra omkring det her øfiskeri, fordi det er jo en ø, jeg er gået ud på. Og det er bare utrolig vigtigt, når man fisker de her øer her, at man har 120% styr på tidevandet. Fordi altså, det er jo en plads, som jeg har tænkt mig at fiske hele dagen i dag. Altså jeg er kommet derude tidlig morgen, og så har jeg tænkt mig at fiske helt indtil aften. Og der kan altså nå at ske rigtig, rigtig meget med vandstanden i det tidsrum. Så det vil være super ærgerligt, når du skal tilbage igen fra øen, at du så ikke kan komme tilbage, fordi at vandet det er steget så meget, og det kan så godt gå hen og blive farligt. Derfor kan det er simpelthen en must, når man bevæger sig ud på det her, det er, at man har 100% styr på tidsvandet. Og det er noget, DMI for eksempel kan hjælpe med. Det er i hvert fald den app, jeg selv bruger, når jeg skal tjekke vandstanden. Der kan du vælge de forskellige havne, vi har rundt omkring i landet, og så finde den havn, der er tættest på dit område, og der kan du simpelthen se, hvordan vandstanden den stiger og falder i løbet af dagen. Så det er bare et must, når man fisker de her
øer her, som jeg begiver mig ud på, så husk at tjekke vandstanden, inden du begiver dig ud på det her øfiskeri. Det er nemlig super spændende at gå herude, og man har det også tit for sig selv. Men husk nu at for guds skyld at tjekke den vandstand. Det er så vigtigt. Og det er så spidsen, jeg er kommet ud til nu. Og så er det store spørgsmål jo, lever det her op til det, jeg så på Google Maps derhjemme? Og det vil jeg sige, det gør. Altså det er tydeligt at se her, at vi har revet, der går ud her fra spidsen af. Masser af sten og muslinger på og så videre. Bølgerne, de knækker lidt derude. Det er jo typisk rev her, altså det er jagtmarker for havørrederne. Havørrederne elsker at svømme omkring revene og søge føde og jage. Så det er altså bare nogle pladser, man skal give noget tid, og det er også en plads, hvor man godt lige kan stå en 5-10 minutter helt stationært bare og fiske. Fordi at lige pludselig så kommer havørrederne forbi, trækkende forbi, og så kan de godt finde på at opholde sig på de her rev i længere tid ad gangen. Så jeg bruger altså lige et kvarters penge herude og ser, om der ikke skulle gemme sig en fisk. Det ser i hvert fald rigtig godt ud. Revet bag ved mig, det fik et skud, og det er ingen tvivl om, at det her det er en plads, der vi kan holde på rigtig mange havørreder. Det handler bare om at lære at kende den, fordi altså det er jo første gang, jeg besøger den. Har aldrig fisket før, og jo flere gange man besøger en plads, altså jo hurtigere lærer du den også at kende, og så ved du, okay, når vandstanden den er plus 20, og strømmen den kører i nord eller syd, eller hvad det nu kunne være, så fisker det godt. Og de erfaringer, dem har jeg altså ikke fået endnu. Men altså ingen tvivl om, at det vil kunne give en masse fisk på lang sigt, fordi det ser bare rigtig godt ud. Så planen nu, det er simpelthen bare at få fisket en masse vand af. Jeg fortsætter ned langs kyststrækningen her, og det ser rigtig godt ud. Så nu krydser vi fingre for, at på et eller andet tidspunkt vi render ind i nogle fisk. Lad os se, hvad det bringer dernede af. Lige nu der er det bare maskinfiskeri hernede af langs kysten. Som I kan se her på Maps, så er jeg også ved at komme til det stræk, hvor der er dybere vand tæt ved land, som er fyldt med en masse tangbuske og lidt forskelligt. Og lige nu der går jeg med en line through sandeel, og jeg synes bare, det er en kanon search bait for at finde fiskene, fordi jeg føler, at hvis de er her, så skal de nok reagere på den på en eller anden måde. Der er jo som sagt rigtig meget kyst, og jeg aner ikke, hvor hotspotsene er på nogen måde. Så lige nu der er det sådan set bare gå, affiske, og så forhåbentlig mærker jeg et dunk i stangen, eller ser en følger, eller får en fisk, eller noget af den stil. Og så vi giver det bare et skud hernede af, affisker det hele, og så ser vi ellers, hvad der sker. Hvad? Der er fisk på. Hvad er det for en fisk? Jeg tror, det er en hornfisk. Ej. Det er sjovt, det her. Eller er det en kæmpe stor turbis? Ej, det er en lille hornfisk. Nå. Jeg troede, jeg sad fast i noget derude. Ej, ja, super. Håber jeg det. Øj, så spurgte den afsted. De lugter lidt, de der hornfisk nogle gange. For sådan at undgå lidt at røre dem. Nå, men så er der fisk herude i hvert fald. Det er da fedt at vide. Nu må vi se, om der ikke også gemmer sig en havre. Nu fik jeg lige fisket den åbne kyst herude bag ved mig. Jeg var ude og besøge revet og fisk hen langs det dybere vand, men der var altså ingen fisk hjemme. Der var kun en enkelt hornfisk. Så nu her er der kommet til et sted, hvor jeg lige kan krydse over. Og så prøver jeg simpelthen at gå ind på det lave. Altså det er fuldstændig et sats. Jeg aner ikke, om der er nogle fisk, der kunne finde på at svømme ind nu her. Fordi altså, det er meget lavvandet rundt om. Men det kunne være, at der var en stime, der havde fundet derinde. Så nu prøver vi lige at give det et skud derinde. Se om det er på det lave, at de gemmer sig. Jeg går altså lige nu kun med vand til lige under knæene. Det må meget gerne begynde at blive lidt dybere. Fordi jeg er altså bange for havørrederne lige nu. De vil simpelthen være bange for at trække ind her på det lave, men nu kan jeg allerede mærke, at det bliver lidt dybere. Fordi altså, der er lang vej herind for en havørred hen over meget lavt vand. Og se her, det er blærtang hele vejen op til vandoverfladen. Men det kunne være, altså det lignede bare, at man kunne gå herinde, og det var muligt. Men det tror jeg desværre ikke rigtigt er. Men det er ikke det eneste lavvandområde, jeg har tænkt mig at prøve i dag. Der kommer også noget længere hen, og det kan være, at det er anderledes der. Ja, og så vi snakker om fødeemner og så videre. Så her, så ser I noget
der minder om en kutling, vil jeg tro. Det er jo de her fødeemner, som havørnen går ind på det lave vand og spiser. Og altså de gange, jeg er gået herud, der er det jo vrimlet med fødeemner. Altså det er helt vildt. Så altså, det giver da god mening for en fisk at søge herind og så se om der var noget, den kunne spise, fordi der er masser af fødeemner. Jeg tror bare lige, det kræver, at der er lidt dybere, end det er nu. Det er så den anden pynt, vi er kommet til nu her. Og for det ikke skal være løgn, så lige for 5 sekunder siden, så jeg faktisk en havørred springe fri af vandet derude. Og altså den her pynt her, den har også et rev, der går ud, kan jeg se her. I hvert fald, der er noget sand på den ene side, så går der sådan et sort bælte ud af. Og selvfølgelig skal der stå en fisk ud af. Det er bare lige, om den vil hugge, om de er i bidehumør. Men når man så kigger på de her forhold, ikke? Altså det ser jo vanvittigt godt ud. Altså jeg elsker de her. Der er omkring 7 sekundmeter, der er bølger på overskyet vejr. Det skulle næsten give en fisk, kunne man tro. Jeg tror ikke, jeg har sagt det før. Men det ser bare hammer godt ud. Nu må vi se, om der ikke er noget, der klapper til længere nedad her. Fisk, så var den der. Den ser god ud. Den ser rigtig fin ud, den her. Og det var ligesom vi snakkede om, at ude på revet, der skulle være noget. Den er faktisk rigtig fin, den her fisk. Hold nu kæft, mand. Nej. Der er en tangkus, der gider jeg ikke have ind i. Nu skal jeg det her net af. Shit, mand. Ja, kom nu her, fisk. Jeg skal bare have dig i nettet. Ej, det er sådan en fin halvmeters. Jep, så var den der. Gud, mand. Der er den. Ja. Yeah. Anden rev, vi besøger, og så smelter det. Hvor er det fantastisk. Det var ikke den, der sprang fri af vandet derude, men... Ja, det jeg ikke fik vist til jer, det var, at den her fisk, den var rigtig dybt kroget. Og jeg vil have det så skidt med mig selv ved at sætte den her ud igen, og så vide, at den nok formentlig ikke vil komme sig. Og at så var der nogle andre derude i havet, der ville kunne få gavn af den, en sæl eller en skarv, men det er ikke dem, jeg lige sponsorerer. Så de har simpelthen valgt at slå den ihjel, og det er rigtig lang tid siden, jeg har taget en fisk med hjem. Og jeg har heller ikke nogen derhjemme i fryser nu her, så det her, det bliver min aftensmad i dag. Fantastisk fisk, altså, som bare vælger at klappe til ude på revet her. Så jeg havde ønsket at kunne sætte den ud igen, men det her, det bliver altså aftensmad for i dag. Og det skal man altså heller ikke have dårlig samvittighed over at tage en fisk med en gang imellem. Man skal bare huske at gøre det med måde. Så det her, det er perfekt størrelse spisefisk, så den ryger altså med hjem. Den nye plads ude bagved, den leverede bare fisk. Spottede en lille havørred springe fri af vandet, lige der jeg kommer hen. Og jeg tror, det var en 5 kast efter, så klappede der altså en fin fisk til. Og det er altså normalvis en fisk, jeg vil have sat ud igen. Men den blødte simpelthen så meget fra gælderne af, så jeg tænkte, det ville være synd, hvis jeg satte den ud. Og den simpelthen bare gik ikke til spilde derude, da der andre dyr ville få glæde af den. Men jeg vil da hellere selv have glæde af den, end at jeg skal sponsorere en eller anden skarv eller en sæl derude. Så en fantastisk fisk, altså det er jo mega. Jeg har ikke fisket så lang tid, og så hugger der bare sådan en 49 cm af den. Det er jo ikke altid, at jeg tager en fisk med hjem, det er meget sjældent. Så nu prøver jeg bare lige at måle den for sjov. Den er 49 cm. Så altså, hvis man skal tage en fisk med hjem, så er det her altså også den helt rigtige størrelse at gøre det med. De smager fantastisk, når de er omkring de her 50. Og så er der dem, der er mange af herude, så... Men som vi så var der altså fisk ude bag ved mig på det andet rev, vi besøger. Og det giver mig også lyst til at fortælle lidt om den her plads her, fordi altså, det her det kunne måske lyde lidt dumt, men det andet vi fiskede på, det var næsten for godt havørredvand. Og hvordan kan noget vand være for godt havørredvand? Jo, det er, at hele det træk, vi har taget her, altså der har det set godt ud overalt. Altså havørreden har kunne stå overalt, så det er rigtig meget et søgearbejde at finde ud af, hvor står fiskene. Herude ved det her spot, der har vi altså et rev, der går ud, og vi har noget mørk bund, som skiller vældig tydeligt med noget sandbund.
Og den her sandbund, der lægger sig op af det mørke, det er som om fiskene de tit har en tendens til at stoppe op her. Og for os lystfiskere, så er det mega nemt at læse, hvor er det fisken skal stå hen på det her sted. Og jamen, jeg tror, det var fjerkast ud hen over det mørke på grænsen op til sandet. Jamen, så klapper den her fisk til, og det var også lige der, hvor vi så den anden springe fri af vandet. Nøj, der var i hvert fald en fisk op. Kom nu, det var en god fisk. Please. Det var et langt sejt træk, jeg lige tog her før. Jeg har fisket hele bugten af, revet der var inde i bugten, spidsen herhenne, og nu er jeg så kommet midt på her på den anden ø, kan man kalde det vist. Og jeg har lige set en 50-55 cm fisk springe helt fri af vandet. Men jeg lagde ellers min kast mange gange lige hen over området, hvor den var. Og desværre var der ikke held. Den ville ingenting simpelthen. Så jeg har simpelthen lige skiftet arven. Jeg hopper tilbage til sanddilen og tager det næste træk opad. Længere opad, så vender der altså et super fedt rev, som jeg glæder mig helt vildt til at komme op og prøve. Men jeg skal lige have strukket ryggen lidt ud. Måske lige noget chokolade ned i maven. Og så er energidepoterne fyldt op, fordi at, så skal vi altså op langs kysten her og se, om der ikke gemmer sig noget mere. Ja, og så lige det, jeg er blevet færdig med at snakke, så er jeg ikke den eneste derude og besøge det her spot. Så faktisk lige hen på revet, hvor ham manden han står nu. Det var der, jeg lige har set frem til at skulle ud og stå. Men jeg vil jo lige skifte navn og snakke lidt til kameraet, men ja. Så prøver jeg da bare lige at feste dernede mod ham, og så ser vi, om der skulle gemme sig noget på vejen. Det kunne jo nemt ske. Det er godt nok svært fiskeri lige nu. Solen den står højt. Bølgerne er der godt nok, men de er bare sky. Og det er en del af det her efterårsfiskeri. Fiskene de kan være rigtig, rigtig svære til tider. Og man skal skifte en masse avn for at finde den rette medicin. Jeg har skiftet lidt frem og tilbage mellem nogle forskellige blinker. Jeg har da fået en enkelt en. Men altså nu, hvor fiskeriet det er så stille, og der ikke sker det helt store, så giver det mig også anledning til at snakke lidt grej og inspirere jer derude til at hjælpe jer til jeres næste setup til det her kystfiskeri. Fordi hvis der er noget, som har gjort en forskel for mig, så er det simpelthen at fiske med en rigtig line til det her kystfiskeri. Da jeg skiftede over til den her line, fik jeg lige pludselig, jeg vil tro, 20% længere kast ud af det. Men det vil altså også sige, at jeg skal bruge 20% mindre færre kræfter på at kaste den distance, jeg normalvis vil kaste. Og det kan altså både mærkes her på kysten, men det kan også mærkes i åen faktisk, når man går der og fisker. Så det har bare en kæmpe fordel med den rigtige line til sit fiskeri. Og derfor så har jeg 2 forskellige liner, jeg gerne lige hurtigt vil snakke om. Det er fra Sufix. Begge to her, og det er ligner i 2 forskellige prisklasser. Sufix 131 her, den kommer til 349. Sufix 8 her, den kommer altså til 178 kroner. Hvis vi skal starte med at snakke om Sufix 131, så er det faktisk også den line, jeg har på lige nu, og det er den line, jeg skiftede over til for ved at være et lille års tid siden. Og den er bare fantastisk, den line. Jeg kaster som sagt 20, hvis ikke 30% længere end andre normale liner, jeg går med. Den her, den er lavet med 13 fibre, den her fletline også. Og det er også med til at gøre, at den er utrolig blød og rund, den her fletline. Altså, når du kaster og trækker ind, du har ikke den der larm der, som du kunne få fra andre billigere fletliner. Det er et kæmpe plus i mine øjne i hvert fald, fordi hvis du går meget ud og fisker og bruger meget tid på det, så bliver man hurtigt træt af at skulle høre på linen, der kører igennem ørerne og støjer. Det gør den her altså ikke. Den er så blød og så rund og giver dig nogle fantastiske kast, og det var virkelig en øjenåbner over for mig, dengang jeg skiftede over til den her, fordi at, jeg vidste ærligt ikke, at den rigtige line kan gøre så stor en forskel på ens fiskeri. Jeg følte jo, da jeg fik den line på, at det var et helt nyt stangsæt. Så det var lige lidt linesnak. Hvilken dag det har været i dag. Det har godt nok ikke været lige nemt hele vejen igennem. Men jeg er kommet på land nu her. Bilen holder om bagved os, sådan set bare pakke sammen og tage hjem af. Men altså, Google Maps Challenge, det var godkendt. Jeg lykkedes da med en fisk, så jeg kunne ikke ønske mig mere i hvert fald. Det er jo målet med hele den her Google Maps Challenge. Det er bare at fange noget og mærke fisk, se fisk. Se, at altså, de forberedelser, man har gjort hjemmefra, det man har set på Google Maps, altså ikke var helt hen i vejret, men altså, at det godt kunne holde nogle fisk.
Så det var mega fedt at opleve, at den her plads, som jeg aldrig nogensinde har fisket før, kunne levere fisk, og der var fisk på den. Så jeg håber virkelig også, det er til inspiration til alle jer, der følger med og spørger ind til, hvor skal jeg til at fiske, og hvor fisker I? Altså, hop ind på Google Maps, det er jeres bedste ven, og så bare ellers begynde at udforske og undersøge. Jeg vil også sige, at når man har fundet et spot, man selv har fundet frem til og fanger fisk derpå, så føles og glæden bare 1000 gange større. Så jeg kan på det varmeste anbefale at udfordre sig selv lidt og gå i kast med noget fiskeri af nogle pladser, som man ikke lige har prøvet før som sådan og hørt noget om. Så tusind tak, fordi I gad følge med i den her lille challenge. Husk, at alt det, jeg har brugt i dag, liner, hjul, stinger, agn og så videre, det kan I selvfølgelig finde inde på vores webshop og støtte os til at lave endnu flere fiskefilm. Så tak fordi I så med, og så ønsker jeg alle sammen bare knæk og bræk ude i vandet.